til at se. Kan du holde min også? Jeg kan sgu ikke holde to. Tjekker du film? Det er dejligt nok, at vinden... Skal jeg bare trykke på film, eller hvad? Ja, film. Det er dejligt nok, at vinden blæser den vej. I stedet for den anden vej. Jeg kommer tæt på. Ej, hvor ser det sødt ud. Jo, de brænder bare mark af. Nej, se, der er nogle brandslukkere. Se, der er, de er derude. Nej, brænder de ikke bare mark af? Nej, det skulle da nogen, der... Se, der er ild. Der skulle da være brandmænd eller mening. Nej, de skal... De har også tænkt på, hvad vej det... Det skulle da falde. Wow. Ja, se, det er lige... Jeg tænkte på, hvad vej det falder. Hvad er det til for? Hvorfor blev du ikke ved? Hvad laver I? Det er ikke noget, det er ikke nu, de brænder bare sådan noget.